God aften, så blev klokken 8 her i på internettet, hvor vi skal høre foredrag fra Odense Bys Museer. Og jeg hedder Michael og er arkeolog på museet. Jeg skal fortælle om livet i badstuerne i Danmarks middelalder. Men inden vi går i gang med det, så ja, skal jeg sige velkommen, og jeg skal også til jer, der kigger med. Og jeg skal også sige velkommen til min kollega Kirstine, som er med som moderator. Er du der, Kirstine? Jeg er lige her. God aften alle sammen, og velkommen til. Ja, og jeg er med, fordi at blandt andet for lidt at styre teknikken, men også fordi, at der vil være mulighed for at stille spørgsmål undervejs i foredraget. Og det foregår via de små talebobler, man kan se på sin skærm. Dem kan man aktivere, og så kan man skrive et spørgsmål derinde. Og nogle af spørgsmålene, dem tager vi sammen, og nogle af spørgsmålene, det kan være, at jeg bare svarer på dem på skrift. Men det er i hvert fald en mulighed, man har. Og så skal jeg også sige, at det her foredrag, det optager vi, mens vi kører. Og så lægger vi det ud bagefter, så hvis man bliver nødt til at gå med det hele, så kan man altså se resten på et andet tidspunkt. Ja, men ellers så vil jeg bare tilbage til dig, Michael. Ja, mange tak. Så lægger vi fra land. Temaet eller titlen i aften, det er livet i badstuerne, og det er altså badstuerne, de offentlige badstuer i de danske middelalderbyer, i det der var Danmark i middelalderen. Så for lige at sætte rammerne, middelalderen i Danmark, det er cirka fra midt i 1000-tallet til 1536, hvor reformationen kommer og gør en ende på den katolske tid, der slutter vi middelalderen. Og når vi så siger middelalderens Danmark, så er det lidt større end i dag. Vi kigger også en lille smule ud på de områder i Slesvig, der nu ligger syd for grænsen, og så til Skånelandene. Men ellers lad os komme i gang. Middelalderen, det var jo en tid, hvor noget af det, der skete, det var, at de byer, som vi kender i dag, opstod. Og der er også mange elementer i de byer, som stadig eksisterer, som går tilbage til middelalderen. For eksempel de store kirker, domkirkerne, klosterkirkerne, mange af byens torve, i hvert fald hvis man er inde i middelalder, centrum af byerne, og selve gadenettet centralt i vores gamle byer, det går som regel tilbage til middelalderen. Men jeg skal tale om et element i de middelalderlige købsteder, som var der dengang, men som ikke eksisterer længere, nemlig de her badstuer. Og som så meget andet i middelalderen, så er det formentlig noget, der kom til os sydfra, fra Tyskland, ned fra Europa, måske sammen med bykulturen, og som eksisterer gennem middelalderen, og så faktisk også forsvinder omtrent samtidig med middelalderen slutter af, forsvinder badestuerne fra byerne igen. De er der jo ikke længere, kan man sige. Men så må man lede efter spor af dem. Jeg begynder med det her lille billede fra en aften i Ribe, hvor jeg var for nogle år siden, og gik på den gade her, og hvis vi zoomer ind på gadenavnet, så ser vi, den hedder Badstuegade. Og det fortæller os, at her et sted i den her gade har der en gang i middelalderen ligget en badstue, en offentlig badstue, hvor folket kunne komme ind og få sig et bad. Og nu er det sådan med præcis med Ribe badstuen her, der har vi faktisk også nogle skriftlige kilder, der omtaler den. Her er en fra 1403, der får vi at vide, at en borgmester i Ribe, som hedder Jens, han ejer den her badstue, men han overgiver den til byen, så de kan drive badstuen. Og vi får at vide, at den ligger i Sudergade, det betyder sådan set Skomagergade, her i 1403. Men det er faktisk badstuen her i Badstuegade, der taler om. Det kan vi se på en anden tekst, der omtaler den. Nu er vi i 1528, altså helt i slutningen af middelalderen. Der er der en gejstlig person, der hedder Peder Palladius, der skriver om, han skriver om tidernes forfald i virkeligheden. Og så siger han, at da han var barn i Ribe, der lukkede badestuerne alle vegne. Og den i Ribe, den er faktisk aldrig åbnet igen, skriver han. Men han har hørt, at stedet nu hedder Badstuegrunden, og at gaden hedder Badstuegade. Og det hedder den altså stadigvæk her, næsten 500 år senere, så badstuen er forsvundet, men mindet om den er bevaret i gadenavnet. Så de her immaterielle levn af badstuerne, stednavnene, det er nogle gange det eneste, vi har tilbage i virkeligheden. Her prøver jeg at lave et kort over det middelalderlige i Danmark, med markeringer af de steder, hvor jeg kender til en badstue. De røde, det er offentlige badstuer, hvor man kunne betale og komme ind og få et bad, og de grønne, det er private badstuer, som jeg kender til.
Og de kilder, vi kan gå til, ja, det er jo for eksempel stednavnene som Badstue Gade. Det viser altså, at der er ligget en badstue i middelalderen. Det kan også være arkeologi, og så kan det være skriftlige kilder, hvis vi skal forstå historien om badstuerne. Skriftlige kilder, arkeologi og billedlige kilder, var det, jeg vil sige. Når vi kigger på dem til sammen, så kan vi begynde at stykke en historie sammen om de her badstuer, som er helt forsvundet. Så med det samme sige, at billedlige kilder fra Danmarks middelalder er badstuer, eller folk, der bader i det hele taget. Det eksisterer faktisk ikke, så der må vi ud og kigge i Europa, hvis vi skal finde billeder til vores, og dem kommer I til at se nogle af her i foredraget. Men her ser vi altså kort over Danmark med de badestuer, jeg kender til, og det er samtidig næsten også et kort over i hvert fald mange af de danske købsteder, for det lader til, at badestuerne var et købstadsfænomen, et byfænomen, som sammen med bykulturen voksede frem i middelalderen. Hvis vi lige kigger lidt tilbage før middelalderen, til vikingetiden, så ved vi ikke ret meget om badekultur, men vi har nogle få kilder, der omtaler det. Vikingerne, de kom jo langt ud i verden, og der er en engelsk krønike, der skriver om vikingerne, de danske, eller i hvert fald de skandinaviske vikinger, mændene der, at de havde stor succes hos de engelske kvinder, netop fordi de tog bad og redte deres hår og gik i rent tøj. Så englænderne opfatter altså vikingerne som meget renlige. Derimod så er der en muslimsk kilde, som skriver om vikingerne, som er taget til Rusland langs med Volga. Og han skriver om vikingerne, at de er de mest beskidte af alle skabninger. Godt nok så vasker de sig om morgenen i et fad med vand, men de bruger det samme vand alle sammen, og de spytter før også i vandet, når de vasker sig. Så han opfatter altså vikingerne som meget urenlige. Så der er forskellige syn på, hvordan skandinavernes renlighed var i vikingetiden. En lille krølle på det der med vikingerne, det er faktisk ugedagen, som hedder lørdag. Vi har jo de andre ugedage her, torsdag, der er torsdag, og fredag, der er fredagsdag osv. Og så lørdag her i det skandinaviske sprog, det der lør, det går faktisk tilbage til et islandsk ord, lauk, som betyder at vaske eller bade. Så lørdag, det betyder faktisk vaskedag, den dag, hvor man vasker sig eller bader. Om man nu har gjort det hver eneste lørdag, det ved jeg ikke, men i hvert fald så er det jo et sjovt sprogligt fænomen, at man har et navn for en dag, hvor man bader. Det tror jeg ikke, man har andet end det skandinaviske sprog, så vidt jeg ved. Nå, men nu skal vi til at nærme os de middelalderlige badstuer, og for at kunne snakke om dem, så skal vi lige have gjort klart, hvordan man brugte dem. Sådan helt overordnet, så er der to måder, man kan tage et bad på. Det lyder måske lidt paradoksalt, men der er våde bade og tørre bade. Det forklarer jeg her. Våde bade, det er jo det der med at sænke sig ned i vand. Det kan man gøre i et badekar, eller man kan gøre det ude i en å eller i havet, som vi ser her. Ja, eller i et badekar, som fruen her er i gang med. Og de tørre bade, det er så det, man også kunne kalde dampbade eller svedebade, altså en slags form for saunaer, hvor man er inde i et rum, hvor der er ekstremt varmt. Man slår måske vand på nogle varme sten eller en ovn, så det damper, og så kommer man selv til at svede, og på den måde renser man huden for skidt, simpelthen ved at svede det ud. Det ser vi et billede af her med nogle mænd, der sidder i en lille badstue. Ja, de er i bad, men der er ikke andet vand involveret end det vand, der er i den lille, det lille kar dernede, som de så vasker sveden af med. Hvilke typer var det så for bade, der var i de middelalderlige badstuer? Var det karbadene, som vi ser herovre til højre, eller var det svedebadene? Det har jeg prøvet at finde ud af, fordi litteraturen, der er skrevet om det her, i hvert fald om Danmark, er ikke særlig klar på det her område, og der er heller ikke så mange kilder, der kan fortælle os om det. Men hvis man kigger på de få kilder, der er, så ser det faktisk ud, altså, er det helt overvejende, at det handler om svedebade. Så badstuerne er
et ord, som jeg helst ikke vil bruge, men det er sauna, kan man sige. Det er fordi, det er sådan et meget fint ord. Men det er svedebade. Det er huse, hvor man varmer en ovn godt op, og så kan man gå ind og blive gennemvarm og svede skidtet ud, og så skylle sig bagefter. Det er hovedsageligt sådan et badstuebad foregår. Og det er der faktisk mange billedlige kilder, der viser, især fra det tyske område. Vi har også kilder, der viser, eller altså billeder, der viser badekar, som ham herovre, ridderen, der sidder, ja, han er såret efter slag, men næsten nu bliver han taget de her skøn jomfruer ham i bad, og hans skjold står hænger deroppe, og hans hjelm, altså efter slaget. Men det er sådan et idealiseret billede af virkelig noget helt andet. Han er jo heller ikke inde i en badstue. Det er sådan et adeligt eliteliv at ligge i et badekar. Det er ikke den almindelige måde at bade på i en badstue. Så viser jeg lidt andet billede her fra middelalderen, fra 1400-tallet, som tit bliver anvendt, når man skal fortælle, hvordan de middelalderlige badstuer var indrettet, og hvad der foregik i dem. Og her ser vi jo mænd og kvinder, der sidder i badekar og spiser sammen, altså gønnene blandet sammen, og vi kan se, der er sat senge op ude ved siden, hvor man kan gå til andre aktiviteter, om jeg så må sige. Og ud fra billeder som det her, så er der mange, der mener, at badstuebadene, det er karbade, og at det for øvrigt er det nogle meget uartige ting, der foregår i sådan nogle badstuer. Men billedet her, det viser faktisk ikke en badstue. Hvis man læser den tekst, der hører til billedet, så er det et bordel, vi ser. Og det er, ja, det er faktisk en tekst, der går tilbage til antikken, til Romerriget, hvor den romerske kejser, det er ham, I ser der, og kigger ind ad døren. Han bliver vist rundt i sit rige og ser al det elendighed og forfald, som moralske forfald, som er i riget. Og det har man så i middelalderen lavet en middelalderillustration af. Men det er altså et bordel. Det er ikke en badstue, som sådan, man ser her. Så de få kilder, vi har, og om badene i badestuerne, de taler altså næsten altid om svedebade. Og derfor så vil jeg lige gå igennem, hvordan sådan et bad egentlig forløber. Og nu taler vi om sådan en offentlig badestue, som altså ligger på måske en gade i Ribe eller i en anden dansk by. Der er badestuegadenavne bevaret i mange byer, i Haderslev, Assens, Svendborg, Horsens, København, mange steder. Men sådan her kunne det altså være foregået de steder. Og her ser vi badestuemanden. I det her tilfælde, der er det Jesus selv, der er badestuemand. Det stammer fra sådan en lille tegneserie, hvor fra 1500-tallet, hvor man ser selve badestuebadet som en renselse, ligesom en åndelig renselse. Derfor er det simpelthen Jesus, der står for badet her. Men bortset fra det, så er det sådan en dagligdags ting, der ses på billederne. Så hvis vi lige kan abstrahere fra, at det er Jesus, der er badestuemand, så varmer man altså en ovn godt og grundigt op. Og ovnen har et stenkammer med store sten, som samler varmen op. Så der er et kammer af varme, kan man sige. Så badestuen bliver varm. Og mens det sker, så går han i gang med at fremstille lud. Det er altså en meget kras sæbe, der er lavet af aske og kalk blandt andet. Som altså var noget af det, man skrubbede sig med i badestuen, og som formentlig virkelig har gået til bunds i hudens skidt. For det er krasse sager, men det er han ved at lave der. Så badestuen bliver varm, og han annoncerer, at badestuen er åben for folket ved at true det i et horn. Man kunne også hænge et skilt op uden for badestuen. Det kunne for eksempel være det, man kalder en badekvast. Det her birkeris, som man også kender fra sauna, man slår sig med for at åbne porerne. Det kunne man også hænge ud foran døren, og så derved markere, at badestuen var åben. Så mylder folket til. Her ser vi en kvinde i et badelagen. Hun har sin badekvast, den der grønne ting, i den ene hånd, og en lille vaskebalje i den anden hånd. Og så har hun sådan en let dragt på, som man, ja, nogen mener, at det var, hvad man havde på, når man gik til badestuen gennem byens gader. Det må nok have været ret koldt her i Danmark, tænker jeg. Men ellers så var det måske også noget, man kunne have på i starten inde i badestuen. De her badelaner, de er tit omtalt i de middelalderlige testamenter, så det var en ting, man havde. For øvrigt er det her billede af den her let påklædte dame, det er faktisk hentet fra en bibel,
fra en tjekkisk bibel fra 1300-tallet. Det er ret mærkværdigt. I kanten af den her bibel, der er masser af små damer, der er på vej i bad. De har ingenting med teksten at gøre, men det siger sådan lidt om middelalderens nogle gange lidt spøjs syn på tingene, hvad der gik og ikke gik. Men at man sådan kunne tegne små bade nymfer i kanten af en bibel, det er da ret pudsigt. Så er badet i gang. Her kan vi faktisk se, at over døren der hænger sådan en badekvast, der annoncerer, at badstuen er åben. Og her er mændene så gået ind i den varme badstue, de sidder og ligger på bænke, sådan i niveauer. Og så er badstuets personale i gang med at vaske hår på dem og vaske dem på ryggen. Og ham der sidder, kan man se min mus her? Ham der sidder her med ryggen til, han har sådan nogle små underlige kopper på ryggen. Han er ved at blive kopsat, som man kalder det. Det er simpelthen en behandlingsform, hvor man ønskede at få blod ud af kroppen. Man mente, at det var sundhedsfremmende at få overskydende blod ud af kroppen, så man snittede små huller på huden og satte sådan nogle varme kopper af keramik på. Og når de så kølede ned, så skabte et undertryk, som trak blod ud af kroppen. Det mente man altså var en sund ting at gøre. Det kunne man også opleve i badstuen. Det var en service, man kunne betale for. Ja, endnu et, vi ser, der er en, der er ved at få vasket hår, og udenfor står der en badstue medarbejder, som holder folks tøj og deres våben, mens de er i badstuen. Det må man jo ikke have med derind. Og så tror jeg, at den der store knivagtige ting, der står med, det er nok et overladningsjern. Altså ligesom man kunne blive kopsat og få suget blod ud af kroppen på den måde, så kunne man også blive overladt. Det var også for noget af det, man mente for meget blod ud af kroppen. Det var sundt at få det ud, så man skar hul på blodårene og ligesom under kontrolleret forhold tappede blod ud. Det var også noget, badstuemanden kunne tilbyde. Her er vi til. Så er det kvindernes badstue, og her ser vi mange af de elementer, som vi har talt om før herovre. Til venstre, der ser vi badstueovnen med de her kartofler, der ligger her. Det er altså store kampesten, som når ovnen er varmet op, de holder på varmen, så kan man slå vand på dem og danne det her damp. Og her står kedlen med varmt vand, og så kan de vaske sig. Hårvasken, så er Jesus i gang igen. Vi ser badstueovnen herovre. Med stenene, og der, som altså fortæller os, at det her det er en badstue, hvor man svedebader. Han står for hårvasken her. Og når man så har svedt godt og grundigt, og alt skidtet er kommet ud ved svedning, så skulle man jo skylles af. Det foregik med koldt vand i et andet rum, eller måske udenfor. Og så var badstuebadet sådan set slut. Og så i hvert fald i det tyske område, så kender man til, at man nogle steder havde mulighed for at hvile sig efter badet. Det kunne være meget dejligt. Men sådan foregår et badstuebad, og det kan være relevant at vide, når man skal kigge efter badstuer rent arkæologisk, hvordan bygningen egentlig har været brugt. Så derfor synes jeg, det har været vigtigt at lige finde ud af, hvad det er for aktiviteter, der er foregået i badstuen, og det er sådan noget af det, vi har set her. Jeg ved ikke, om der er nogen spørgsmål nu, men så var der måske et sted at stille her. Der er ikke kommet nogen spørgsmål endnu, nej. Michael, men det kan være, det kommer, mens vi snakker. Fordi at, jeg kom til at tænke på en ting. Ja. Hvad med skæg? Altså, kunne man også få det ordnet i badstuen? Eller, ja, eller, ja, ja. Man kunne blive klippet på hår og skæg. Ja. Det var også en service, som blev tilbudt. Eller altså få ravet sit skæg af, eller få det klippet, hvis det var langt, og håret kunne blive klippet. I det hele taget, så glider badstuemandens, det hedder ham, der ligesom er værten i badstuen, hans opgaver, de glider lidt sammen med det, man vil kalde en barbers opgaver, sådan i nyere tid. Og faktisk også i mindre omfang med kirurgens opgaver, altså sådan små operationer, står og måske en brækket knogle, der skulle sættes på plads. Det var også noget, en badstuemand kunne stå for. Så der var faktisk et vidt repertoire af ting, man kunne, ud over bare bade. En meget alsidig beskæftigelse. Ja,
Det må man sige. Det må man sige. Ja. Havde du, der, du havde et billede af, hvad hedder det, kvinder. Var det opdelt mænd og kvinder, når der var badstue? Ved du det? Det ved vi lidt om. Jeg kommer lidt ind på det senere. Okay. Men det tyder det på. Og det er egentlig også det, vi har set på billederne her. Udover det der horehus, vi så i starten, så har det jo været opdelt på de her illustrationer fra middelalderen. Men det svarer jeg dybere på lidt senere. Det er godt. Men ved du hvad, skal vi så ikke bare fortsætte? Det gør vi. Nu vil jeg, jeg kommer jo fra Odense Bys Museum, så nu vil jeg vise nogle eksempler på badstuer. Forskellige eksempler på, hvordan badstuerne kan have sat sig spor, som vi kan finde i vores dag. Og det bliver altså med Odense som eksempel. Her ser vi det ældste kort over Odense fra 1593. Det ældste kort, vi kender. Og her har jeg sat omtrentlige placeringer af badstuer, som vi af den ene eller den anden årsag kender til, ind, som de her røde, det skal forestille små røde huse, jeg har sat ind. Der er 5 styks. Og det er ikke altid, vi kan placere dem helt præcist, men nu vil jeg prøve at tale om nogle af dem. Jeg vil tale om den, der ligger her. Det er dronning Kristines badstue. Så vil jeg tale om den, der ligger her. Det er i den gade, der hedder Gravene, hvor der har været en udgravning for, ja, det er snart mange år siden, i 2004, hvor man mener har fundet en badstue. Og så den, der ligger helt her uden for byen, vil jeg tale lidt om. Vi begynder med dronning Kristines badstue. Og bare lige for at forklare, hvad dronning Kristine lavede i Odense, så var det sådan, at Danmarks dronning, der var gift med kong Hans omkring år 1500, hun de sidste 15 år af sit liv, der boede hun i Odense. Skilt fra sin mand og havde sit lille hof der. Hun havde en gård i udkanten af Odense. Og fra den tid, hun bor her, der har vi hendes regnskaber bevaret. Og fra de regnskaber kan vi se, at hun får bygget sig en privat badestue på sin gård. Og ja, det vi kan se, det er, hvilke håndværkere, der bliver betalt for at gøre hvad. Og dermed kan vi ligesom dykke lidt af bygningen sammen. Det er ikke en bygning, vi nogensinde har stødt på arkeologisk. Men ud fra den skriftlige kilde, så ved vi, at det er en fuldmuret bygning. Det er murer, der laver bygningen. Der er vinduer, for der kommer en glarmester og sætter vinduesrammer ind. Der er en dør. Det er ikke så mærkeligt. Der er en dør med hængsler og lås, som der bliver betalt for. Så bliver der sat bænke ind, en stor kedel og en ovn. Og så er der et brolagt gulv. Så det er en lille teglstensbygning, hun har her, som også er meget praktisk, når man skal holde på dampen i sådan en badstue, at det er sten, der holder dampen inde. Men det er altså dronning Kristines egen private badestue. Der er sikkert også nogle af de ansatte ved hoffet, der bruger den, fordi det er omkostningsfuldt at varme sådan en badestue op, så man kan nok ikke forestille sig, at hun bare sad der helt alene. Men hun havde også sådan en badestue, da hun boede i København, og nu har hun altså ønsket sig at få indrettet sådan en i Odense. Det sker i 1511. Så der kender vi til en badestue udelukkende fra et skriftligt dokument. Så i den nordlige udkant af det middelalderlige Odense, lige op og ned af byens bæk, der løber den gade, der hedder Gravene. Og det markerer, at da der engang var en voldgrav og en vold omkring Odense, så løb det derfor hedder gaden Gravene. Og der gravede man i 2003 og 2004 blandt andet rester af et teglstenshus. Og det er noget, det I ser her. Og det vi kigger ned i, det er faktisk en stor ovn. Og så ser vi noget af murværket fra selve huset herovre i baggrunden. Og som I kan se, så ligger der en masse store kampesten her. Og det kan man måske ikke se, men de er faktisk godt sodsværtede, og de er sådan helt sprængt og har været tæt på ild. Og der ligger lige et stort lag der. Og når de sten bliver fjernet, så kunne man så se de her ligesom skrå buer af teglsten. Og der var tilsvarende nogen her overfor, som altså er resterne af en konstruktion, en ovnkonstruktion. Her ser vi det hele udefra. Man ser de resterne af de her buer, der står her. Og så ser vi bygningen, der løber her. Her er indgangsdøren. Og så ser vi konstruktionen her. Det er en stor indfyringsgrube eller askegrav til den her ovn, som altså er blevet fyret udefra og ind. Alt det her, det er ovnen.
Det har man tolket som en badstue, og det her er altså badstueovnen. Og det kunne være sådan en konstruktion her, det man egentlig kalder en hypokaust. Her ser vi en tegning, godt nok fra 1616, men som i princippet viser sådan en ovn her, som altså en teglstensmuret rum, hvor der står sådan nogle fritstående buer af teglsten. Og så her ovenpå, der skal man forestille sig, her var et kammer med de her kampesten, som vi også så i udgravningen. Så fyrer man op her ind under, godt og grundigt, en stor masser af brænde, et stort bål, og det varmer stenene op, som ligger heroppe. Og når ilden så er gået ud, så er der stadigvæk masser af varme lagret i de her sten. Og det er formentlig også sådan en, eller det er sådan en ovn, som har været i Odense, og det er meget sandsynligt, at det har fungeret i en badstue. Her ser vi det, der var af bygningen, altså det røde, det er teglsten. Så vi har lidt af væggene her, nordsiden her, døren her, og så er ovnen herovre med de buer, vi så. Så har vi askegraven herude, som viste, at det var en ovn, der havde været brugt i en lang periode. Og ja, hvad skal man sige, meget intensivt. Og det kunne tyde på, at det faktisk er en offentlig bygning. Og så ligger den altså lige ude til åen, eller bækken, som løber lige her nordfor. Så der har været masser af adgang til vand. Så man jo trods alt skulle bruge i en badestue, selvom det er svedbad, så skal man jo have vand til at vaske sig med fra karrene og de baljer, man havde med. Så det er meget sandsynligt en badstue, en offentlig badstue, som har ligget her i udkanten af Odense. Vi har ingen som helst skriftlige kilder, der kan hjælpe os med at fastslå, at der ligger en badstue her. Vi ved, at der har været en offentlig badstue i Odense. Det ved vi blandt andet, fordi dronning Christine, hun betaler for, at fattige folk, de kan komme i badstue i Odense. Men hvor den badstue har ligget, som hun betaler til der, det ved vi ikke. Den her bygning er formentlig fra 1300-tallet og ser ud til at blive revet ned en gang i senmiddelalderen. Men er altså formentlig en offentlig badstue. Og når jeg også tror det, så kan det er fordi, vi også skal prøve at sammenligne med andre bygninger. Her ser vi en rekonstruktion af en kendt badstue i Næstved, den som hedder Mogens Tusinds badstue. Og her ser vi, det kunne meget godt ligne bygningen i Odense faktisk. Vi ser i gavlen her, der er en indføring ind i det store ovnkammer der, og så er indgang til badstuen her, og så er det sådan en rektangulær bygning. Men den her rekonstruktion, den bygger på en udgravning af en bygning i Næstved. Der ser vi her, hvad man har fundet. Og det er en bygning, som man ud fra skriftlige kilder faktisk kan fastslå, er en badstue. Så det er ikke en arkeologisk tolkning udelukkende, der ligger til grund. Det er både skriftlige kilder og arkeologien, der tilsammen kan jeg sige os, at det her er en badstue, og derfor gør os lidt klogere på, hvordan sådan en har fungeret eller er indrettet. Så altså en rektangulær bygning med et fyrrum herovre, en ovn og så et forrum her. Det er nok der, man har lagt sit tøj, skyllet sig inden man gik ind for at vende sig til varmen i badstuen, og så formentlig selve badstuerummet her. Og der løber stuesåen for øvrigt også få meter her syd for bygningen. Så vi har lidt den samme beliggenhed som i Odense, tæt op til et vandløb. Hvis vi ser bygningerne her sammen, så er der altså Odense badestuen her, det som sandsynligvis er en badestue, og så er det Næstved badestuen her, det vi ved er en badestue. Og det ved vi, fordi der er nogle kilder, der præcis omtaler den her bygning. Den går helt tilbage til 1484, hvor borgmesteren Mogens Tusen, borgmesteren i Næstved, han skriver, at han har lige lavet den opføre, og nu skænker han til Sankt Peders Kirke i Næstved, sammen med nogle andre gårde og bygninger i byen. Og så kan kirken altså få indtægten fra den her offentlige badstue, hvor folk betaler for at komme i bad. Og for de penge, der kan de holde messer i kirken, altså ansætte præste og messedrenge til at holde messer i kirken, blandt andet for Mogens Tunes sjæls skyld. Så det er en del af bagtanken med at forære alt det her gods til kirken, det er, at de kan holde messer for hans skyld. Og så står bygningen faktisk langt op i 1600-tallet, hvor der er forskellige skattelister og sådan noget, der omtaler bygningen som den gamle badstue. Og derfor kan man altså med sikkerhed sige, at det er den her bygning, som har været en badstue i middelalderen. Og den ligner jo til forveksling, hvad skal man sige, indretningen fra Odense badstuen. Og for øvrigt endnu en her, så er det godt nok lidt spejlvendt, men samme indretning, en lidt rektangulær bygning med en ovn i hjørnet, en indføring udefra. Og så her er der faktisk også en vandrende, som løber tværs igennem bygningen. Det her det er en
badstue, man har udgravet i Greifswald, en badstue fra 1300-tallet. Så der er i hvert fald mange paralleller, der kunne tyde på, at det altså også er en badstue, vi har. Arkeologerne fandt der i Odense for 18 års tid siden i gravene. Så det var en badstue, som er fundet rent arkeologisk, hvor man ikke har nogen skriftlige kilder eller andet til at hjælpe os med at identificere den. Og så vil jeg tale lidt om den badestue, der lå uden for byen, hvis I kan huske kortet fra før, nemlig Boldbro badestue, som jeg først lige på nylig er blevet opmærksom på. Nu sagde jeg, at badestuer var et byfænomen, og det tror jeg også, det er. Vi har faktisk ikke rigtig nogen som helst beviser eller belæg, hverken skriftlige eller arkeologiske, for at der eksisterede badestuer ude i landsbyerne. Det kan godt være, at de har, men vi har ikke noget som helst spor af dem. Hvis man kigger til Sverige for eksempel, også til Skånelandene, så kan man faktisk i gamle lovgivningstekster se, at der bliver nævnt badstuer på gårdene på landet. Blandt andet fordi, at badstuen er et ekstra helligt sted, eller hvad skal man sige, et fredhelligt sted, fordi der ligger man jo sit våben udenfor, så man er forsvarsløs. Så hvis nogen kommer og begår vold mod dig, mens du er i badstuen, så er der simpelthen dobbelt straf, fordi det er meget usselt at angribe folk, der sidder forsvarsløse i en badstue. Og det samme gælder i kirker og andre steder, hvor man er forsvarsløs. Og sådan nogle love har man også i Danmark, men den der sætning med badstuen, den er aldrig i de danske love. For måske har der ikke været sådan en gennemgående ting ude på landet i Danmark. Men vi har fundet en kilde fra 1534, som omtaler Boldbro badstue. Og når den gør det, så er det sådan helt tilfældigt. Badstuen bliver faktisk kun nævnt som et fikspunkt ude i landskabet i forbindelse med, at Sankt Knuds Kloster de skal gøre rede for grænsen af noget jord, de ejer. Så beskriver man sådan et forløb, der løber fra Tarup heroppe og ned langs det her kær, ned til Boldbro badestue og så videre til en gård og en å, der ligger hernede. Badestuen er ikke vigtig i den her tekst, hvor den bliver nævnt. Den bliver kun nævnt som et sted, som alle kender. Så ved man, hvad vi taler om, når man siger Boldbro badestue. Men det gør, at vi nogenlunde kan lokalisere, at badestuen må have ligget her. Her har vi landsbyen Boldbro, her har vi Odense. Og her har vi Middelfartvej, den orange, den gule vej her. Badestuen har ligget et sted i det her område. Hvis nogen af jer nu er fra området, så er det et sted mellem Ole Worms Gade og Rosgårdsvej i vore dage. Og som I måske kan se, så er der jo faktisk et vandløb her, og så er der et meget vandrigt område her. Så det er formentlig et sted her i nærheden af, at badestuen har ligget haft let adgang til vand. Det er faktisk også fra det her område, alt det vand her, at man i slutningen af 1500-tallet faktisk får rørlagt vand ind til offentlige brønde i Odense. Så det er altså et meget vandrigt område, der ligger herude vest for byen. Når det nu hedder Boldbro badestue, så er det formentlig ikke bønderne i Boldbro, der har brugt badestuen. Boldbro, det er en meget lille bebyggelse med 8 gårde på det her tidspunkt, men det er formentlig købstaden Odense, eller måske nærmere bestemt Sankt Knuds Klostret, som ejer jorden herude, der har en badstue herude, som så kaldes Boldbro badestue, fordi den ligger ud af i retning af Boldbro. Men formentlig ligger den inden for det, man kalder Odense byfred, altså inde på den markjord, som byen eller klosteret ejede, og den løb lige her, byfreden, grænsen, lige her indenfor. Tæt op ad landevejen ind mod Odense har den her badestue formentlig ligget. Måske som sådan en mulighed for, inden du kom ind til købstaden, at få dig et bad, så du kunne komme præsentabel ind til byen. Men en lidt speciel placering af en badestue, sådan ude midt på marken, det er det under alle omstændigheder. Og det er altså en badestue, vi kun kender til fra en enkelt skriftlig kilde, der nævner den. Ja. Er der nogle spørgsmål så langt? Ja, der er kommet nogle rigtig fine spørgsmål. Jeg skal lige trykke publish på en af dem her, fordi den sidste, der kom, det er, hvor langt var der fra Boldbro, og det der på det tidspunkt var Odense? Ja, hvor langt? Ved du det? Ja, altså Odense var jo ikke mere end en kilometer i
Ja, halvanden På er den vist på den øst-vest, ikke længste også? led. Ja, omkring halvanden. Det er jo inden fra, ja, hvad hedder det nu? Altså hvis man ved, hvor H.I. Hansen Vinhandel ligger, det er det yderste udkant af Odense, og så ud til Bolbro, hvor langt er der? Er der 4 kilometer eller sådan noget? 3-4 kilometer, tror jeg. Det er der Noget måske af ikke den engang. stil, Ja. Ikke særlig langt Nej. i vores dage. Altså, der er Bolbro jo blevet opslugt af Odense for længst. Men på det tidspunkt har det været et godt stykke uden for byen. Men jeg tror, vi taler 2-3 kilometer eller sådan noget. Ja. Uden jeg helt vil hænges op på det. Og så er der et spørgsmål, som nok er afledt af det billede, du viste fra bordellet i Burgund. Ja. En, der spørger, jeg synes, at jeg har stødt på flere, der påpeger en forbindelse mellem badestuer og bordeller. Er det misforståelsen på grund af billedet, eller er der eksempler på, at der er en forbindelse? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, som jeg ikke har det helt tydeligt svar på. I hvert fald i sådan mere populære fremstillinger i middelalderen, der er det tit en misforståelse på grund af billedet. Billedet som det der. Og så kan man jo ikke udelukke, at der er sket utugtige ting i badestuerne. Der er så selv folk, der har tøjet af, men jeg kommer ind på det lidt senere. Men jeg tror ikke, at det sådan generelt har været horehuse på den måde, men jeg kommer lidt ind på det i diskussionen af, hvorfor badestuerne forsvinder her om et lille øjeblik. Det er også lidt satset på en eller anden måde og deltage i den slags så offentligt et sted. Det er et meget offentligt sted, og det er også tit, eller det er jo, hvad skal man sige, øvrigheden, der ejer de her badestuer og driver dem. Det er enten kirkerne, klostrene eller byens råd. Som regel det, vi kender til, som faktisk ejer de her, så er de måske lejet dem ud til en badestuemand, og sådan står for driften. Men i den sidste ende, så er det sådan, hvad skal man sige, samfundets øvrighed, der står bag. Og de har næppe haft sådan deciderede horehuse i deres brød, om jeg så må sige. Og vi har lige to spørgsmål mere i denne her runde, og så tror jeg, vi gemmer. Der er lidt flere også, men vi gemmer dem. Cecilie spørger, hvorfor var det mest svedestuer og ikke badestuer, der var normalt? Altså når jeg siger, at det var det, der var normalt, så er det fordi, det er det, kilderne tyder på. Når det er sjældent, kilderne går sådan i detaljer, men når de gør, så er det svedebade, der bliver beskrevet. Også den her Jesus tegneserie, jeg kunne vise før, det er fra sådan nogle tekster, der beskriver hverdagsting, kan man sige. Og det er altså, så er det svedebade, der er tale om. Og det er tit tyske bøger, vi må kigge til, hvis vi skal på den måde have beskrivelser af det, fordi det eksisterer simpelthen ikke fra Danmark. Men som så mange andre urbane ting, så tror jeg også, at badestuerne er kommet op fra Tyskland, så jeg tror ikke, det er så farligt at kigge til det tyske. Og det jeg vil sige, ja, så er der også, fra Tyskland kender man også sådan noget man kalder Ständebuch, som altså, jeg ved ikke, om man kan oversætte til stænderbog eller sådan noget, altså det er sådan en bog, der beskriver alle de forskellige erhverv, som er i samfundet. De har været en lille beskrivelse og en tegning, og der er også en badestuemand, og han siger om sig selv, at jeg laver svedebade for fattige og rige, apropos det, jeg skal til at tale om nu. Så når badestuemanden i de her gamle tekster skal omtale sig selv, så er det svedebade, der bliver omtalt. Og jeg tror, det har den, altså, det har også den praktiske forklaring, at et svedebad i forhold til et karbad, altså der kunne du, det er billigere simpelthen. Du kan varme et forholdsvis lille rum op ved at fyre en ovn op, og så kan der jo sidde 10, 20, 30 mennesker, hvor tæt de nu kan sidde og være i bad samtidig, kan man sige. Hvis du skal varme vand op til hver af dem her og have et stort kar, så kræver det mere plads, det kræver mere brænde og varme vandet op. Altså det er simpelthen billigere at foranstalte et svedebad. Og det er ikke, nok kar. Også. Ja. Upraktisk, altså i forhold til vandet, ikke? At få bragt alt det jo, vand ind. Du skal have meget vand bragt ind i forhold til så lidt vand, du skal have ind for at skylde dig efter at have svedebadet, kan man sige. Så badekar findes, det kan vi også se i nogle af de tyske badestuer, hvor vi har bedre kilder. Men der hvor det findes, så er det også meget dyrt at få et karbad, hvis det kan lade sig gøre. Så koster, har man eksempler på, at det er 6 gange så dyrt at få et karbad som et svedebad. Så jeg tror, at den gængs den mest udbredte, det er så svedebadet, og så er det andet, det er sådan lidt en luksusting, som vi så ham ridderen der sad i sådan en ridderromantisk beskrivelse af det ideelle liv, så er det måske et karbad, men den almindelige hverdag, så er det et svedebad. Ja,
Det sidste spørgsmål, vi tager i den her runde, det ligger faktisk op til det, du skal sige, så det kan godt være, at du simpelthen vil vælge at vente med at svare på det, men der er en, der spørger, eller siger, romernes badstuer er kendt for at være meget billige. Var det samme tilfælde med danske middelalderbadstuer? Var der nogle badstuer, der var mere for almindelige mennesker, andre, der var for de velhavende, eller var det et sted, hvor man mødtes på tværs af sociale lag? Ja, spændende spørgsmål. Det kommer jeg faktisk ind på nu, så det vil jeg det er svare jo på perfekt. her. Ja, det er helt perfekt. Godt. Så holder vi en spørgepause. Jeps, jeg går videre. Og for at tale lidt om, hvem der bader i de offentlige badestuer, jeg har listet nogle af dem op her, som vi fra kilderne ved besøgte badestuerne. Konger og dronninger har jeg skrevet, det ved i hvert fald fra senmiddelalderen, at kong Hans, som vi hørte om før, og dronning Christine, som altså var et ægte par, de hver især besøger offentlige badestuer i blandt andet Nyborg og Aarhus, når de er der. Så der kan man sige, der er selvvis de kongelige altså også taget ned i byens badestue. Det kan jo så godt være, at de har lejet hele badestuen for dem selv og deres følge og udelukket alle andre, men det er i hvert fald i de offentlige badestuer, de er søgt hen. De kongelige, som vi hørte, havde så også deres egne på deres gårde eller slotte. Man har ikke, hvad skal man sige, været for fine til at besøge de offentlige badestuer, hvor andre også kom. Vi ved også, at som almindelige mennesker, så kan de også få noget at spise og drikke, mens de er i badestuen. Kong Hans, han bestiller tysk øl, da han er i Aarhus i badestuen der. Altså ekstra godt øl, en stor tynde af det. Så han er jo nok heller ikke helt alene der, men det er formentlig hans følge, der er sammen med ham. Men altså, det er ikke forbeholdt de rige at komme i badestue. Det koster selvfølgelig penge, så det skal man have for at kunne komme ind. Men nu skriver jeg her fattige folk, piblinger og håndværkere. Og dem ved vi har besøgt badestuer. Det ved vi fra skriftlige kilder, fordi vi ved, at andre betaler for, at de her grupper kan komme i badestuen. Det sker blandt andet ved det, man kalder sjælebade. Det er noget, man ser i testamenter blandt andet. Det er også noget, man kan gøre som en god gerning i løbet af sit liv, men ofte så ser vi det i testamenter, når folk ligger for døden og skal fordele deres jordiske gods mellem arvinger, så bliver der sat et beløb af til, at for eksempel de fattige i Roskilde eller Næstved eller i Odense, de kan komme i badstue og få et bad og noget at spise inde i badstuen. Og når man kalder det sjælebad, så er det fordi, man ser det som en god gerning, som sikrer giverens sjæl en lettere vej gennem skærsilden. Den her gode gerning, det er at sende fattige folk i badstue, det er simpelthen, så kommer du hurtigere gennem skærsilden. Man kan også betale for byens latinskoledrenge, som heller ikke selv har nogen penge. Det kan man også give. Og så når jeg skriver håndværker, så er det fordi, vi fra nogle middelalderlige regnskaber ved, at man giver badstuepenge, altså oven i lønnen, i stedet for det, vi måske vil kalde drikkepenge, så hedder det simpelthen badstuepenge, altså et beløb, som håndværkerne så kan bruge til at besøge badstuen, vaske sig og få noget at spise. Apropos det der med, om det var horehuse, det virker jo også mærkeligt, at man som en god gerning skulle sende fattige folk og skoledrenge hen til steder, som var velkendte horehuse. Det virker trods alt mærkeligt. Synes jeg. Ja, og så ved vi, at mænd og kvinder bader der. Vi har set det på billederne. Men om de bader samtidig, det er så det store spørgsmål. Og jeg vil sige, at jeg har ikke fundet en eneste kilde, der omtaler, at mænd og kvinder bader samtidig. Når man tænker på, hvordan kønnene ellers var opdelt i sådan en middelalderlig hverdag, så tror jeg ikke, at det var kutumen. Selvfølgelig, hvis man havde en badestue hjemme i sin gård, hvis man var velstående, så har familien jo nok badet sammen, men sådan i det offentlige badestuer, der har vi ikke noget, der tyder på det. Desværre kan man sige, måske, hvis man havde håbet på det. Vi har faktisk kun én kilde, der rigtig omtaler det. Det er en kilde helt fra 1200-tallet fra Flensborg Byret. Den kommer ind på det her emne, og den siger simpelthen, at der er opdelt. Kvinderne de bader mandag og torsdag, og mændene de bader på andre dage. Og der er en straf til den mand, der bader sammen med kvinderne, altså på de dage, hvor det er kvinderne, der har adgang til badestuen. Straffen er, at han skal efterlade det tøj, han er kommet i, som så bliver delt mellem byens foged og byrådet. Og så må man formode, at han må gå hjem uden tøj på. Og det samme straf, det gælder kvinder, som bader de dage, hvor det er mændenes badestue. Så i hvert fald
I Flensborg i 1200-tallet, der er det et no-go at blande kønnene i badstuen. Og det er faktisk den eneste kilde i Danmark, vi har til det, der omtaler det her med kønnene i badstuen. Ja, så det her det var en titel, jeg overvejede at give mit foredrag for at lokke nogen til hår og damp, men med et spørgsmålstegn, for der er ikke så meget, der tyder på, at badstuerne som sådan var meget utugtige steder. Der kan jo godt have været nogle brødende kar og mere underlødige institutioner, det ved man jo ikke, men sådan generelt, så tror jeg, det har det ikke været. Det er egentlig et andet billede af den samme historie, hvor kejseren står herovre og ser sædernes forfald i de her bordeller, som findes alle vegne i det altså antikke Rom, som det i virkeligheden handler om, selvom det er et middelalderbillede. Skal man sige, andre indikationer på det der med, at kønnene måske ikke bader sammen, det kan man se i nogle af de her illustrationer. Nu er vi i en fransk ridderroman i virkeligheden fra 1400-tallet, som sørme har illustrationer. Og her ser vi herover til højre husfruen eller frøkenen er det nok, som er på vej i bad, og den utro tjener inde, hun borer simpelthen hul i væggen. Og det er fordi, at så kan ridderen komme og belure fruen der, eller frøkenen i badet. Og man kan sige, at hvis mænd og kvinder jævnt hen ad vejen bade i den samme badestue i fuld offentlighed hele tiden, så var der jo ikke meget spændende ved at se en kvinde i bad, men det er altså meget pigerne her, og det er for øvrigt skurken i historien, der står og lurer her, så det er skidt. Her ser vi et andet billede af kvindernes badestue fra senmiddelalderen, og hvis man kigger heroppe bagved, så er der også faktisk en mand, der står og lurer ind ad døren. Det tyder jo lidt på, at det der med at se kvinder i bad, det var ikke noget mænd normalt havde adgang til, siden det er noget, man må stjæle sig til at stå og lure ind ad døren. Her ser vi, det er faktisk det samme billede, bare spejlvendt, og her står luren altså fundet et vindue at kigge ind i. Det er i hvert fald en indikation på, at kønnen ikke så hinanden øjne ret tit, tænker jeg. Ja, jeg skal lige tale lidt om badstuerne i lægevidenskaben. Vi har faktisk snakket lidt om det, at man kunne få lappet sine sår og brækkede knogler, og man kunne få kopsat og overladet overskydende blod ud af kroppen i badstuerne. Her ser vi, det er Agnes Slot Møller, hvordan hun forestiller sig, at en middelalderlæge, der hedder Henrik Harpestreng, han så ud. Altså det er en person, der har levet fra Vestholm. Vi har nogle urtebøger, altså hvad skal man sige, medicinske bøger, hvor man kan læse, hvilke planter, der er godt mod hvilke sygdomme. Han kommer også ind på det med badstuen. Og anbefaler badstue i nogle tilfælde, hvis man er kold og har sprukken hud og sådan en ting, så er det godt at søge badstue. Men man skal passe på, fordi man kan faktisk få det så varmt, at man dør af det. Og man skal heller ikke gå i badstue, når man har spist, så bliver man nemlig tyk, skriver Henrik Harpestreng. Så der er lige en lille advarsel givet videre. Så badstuer indgår, der er et langt afsnit om badstuer i hans bøger, og forskellige ting, de er gode for, og ikke er gode for. Så badstuerne har en præventiv funktion også, altså man kan gå i badstue præventivt for at undgå visse sygdomme, og det handler især om at få balance i de her væsker, vi hørte om før, som er i kroppen. Det var det, man mente, at skabte sygdomme, det var større ubalance i kroppens væsker. Så nogle gange så skulle der altså lukkes væsker ud, og her er det en kvinde, der bliver overladet og får lukket ekstra blod ud. Og her er vi i badstuen igen og får sat de her kopper på ryggen, som sidder her, som altså også skal suge blod ud, overskydende blod, og det er så noget, man gør præventivt. Vi har også forskellige kilder, der beskriver, i hvilke måneder og hvilke stjernetegn det var bedst at gå i badstue, og der var simpelthen nogle måneder, hvor man blev frarådet at tage bad. Det kunne være farligt, og det er især de varme måneder, altså sommermånederne, hvorimod det var en god ting at gøre om vinteren, og det giver jo god mening, og det er igen middelalderens tankegang, at man behandler en svaghed med dens modsætning, så hvis man har det koldt, så skal man have det varmt, og når man har det varmt, så skal man ikke få det ekstra varmt, fordi så kommer der ubalance i tingene. Der var badstuen sådan et fikspunkt i den her sundhedstankegang, man havde. Men nu vil jeg lige slutte lidt
til at slutte af og fortælle lidt om, hvordan badstuer optræder i middelalderlitteraturen. Og det synes jeg er interessant, fordi det siger lidt om, hvordan de blev opfattet. At de på en, tror jeg, var med til at være identitetsskabende for noget, man kunne kalde et byliv, et urbant liv. Som jeg tror, så er badstuerne mest en ting, der foregår, som findes i købstaderne. Og på den måde, det bliver inddraget i litteraturen fra dengang, så synes jeg, det er sjovt at se, hvordan man opfattede badstuerne, og hvordan man så det som en del af sin identitet på sin vis. Og den ældste omtale af badstuer i dansk litteratur, det er faktisk hos Saxo, og det er faktisk omkring Odense. Vi er på tiden med Svend Knud og Valdemar, det er dem, der vi har slået hinanden ihjel her på billedet. Der hører vi sådan helt en passant, at Svend han tager til Odense for at gå i bad. Så vi må formode, at han besøger en badstue. Nej, det var faktisk Valdemar, hvis det skal være rigtigt. Men Svend han er også i bad senere, hvor han besøger en stormandsgård, hvor der altså er en privat badstue. Og det er selvfølgelig ikke beviser for, at der var en badstue i Odense her midt i 1100-tallet. Det kan man jo ikke bruge Saxo til så håndgribeligt, men det kan fortælle, at da Saxo skriver det her i slutningen af 1100-tallet, der er ideen om en badstue hos eliten og noget, som eliten bruger, den er sådan helt inkorporeret i folks forståelse. Det er ikke mærkeligt, at de her kongsemner, de har adgang til en badstue. Absalon, den store helt hos Saxo, han er også i badstue på et tidspunkt. Så det er sådan helt en almindelig ting hos eliten i 1100-tallet, kan vi læse ud af Saxo. Nu viser jeg lige den her bygning i Odense, bare for at gøre opmærksom på, at den findes. Det er en gammel latinskolebygning, som står ved Vor Frue Kirke. Og den viser jeg, fordi vi skal høre om, nu er vi i slutningen af middelalderen i 1500-tallet, om et fastelavnsspil, som hedder Den Utro Hustru, eller det er en titel, som eftertiden har sat på det. Det hed ikke rigtig noget i middelalderen. Men man mener, at det er skolemesteren her ved latinskolen, Christen Hansen, som har skrevet det her skuespil, som det er. En skolekomedie, kan man kalde fra latinskolen. Altså en komedie, som man opførte til fastelavn, og det var formentlig latinskoledrengene, der spillede rollerne, og man har, må tro, at det nærmest har fungeret som en slags gadeteater, som vi egentlig ser det her. Det er en moderne opsætning af det her skuespil, som var i Aarhus for 20 år siden. Og det her i den her det her skuespil, det er sådan gak og løjer til fastelavn, der må man sådan vende lidt rundt på det hele og gøre nar af autoriteterne og kønnene, der må drille hinanden og sådan noget. Så det er en komedie, vi ser her, og Den Utro Hustru handler om en borgerkvinde, hun sidder der, hvis mand tager på pilgrimsfærd, og så er hun et nemt offer for alle forskellige slags skumle mænd, der kommer og bejler til hende og er i seng med hende. Og historien her, hvor badstuen indgår, det er den første mand, der kommer, det er en beskidt bondetamp ude fra landet, som kommer ind til fruen inde i byen og tager bejler til hende og vil være utro med hende, nu manden er væk. Men hun smider ham på porten, fordi hun synes, han, som der står meget bramfrit, fjerter som en hest og har beskidte ben. Han er møje op og ned af benene, så hun er ikke interesseret i ham. Hun siger, hun vil hellere slå en prut, end at gå i seng med ham. Og så smider hun ham ud af døren, men han siger, at det kan da løses, fordi han kan gå hen i badstuen og vaske sig ren. Så han iler hen til den byens offentlige badstue og beder badstuemanden, om han der ikke kan hjælpe ham. Han vil gerne have et bad, han vil gerne vaskes i lud, og så vil han gerne have ordnet sit skæg, som hun også har gjort nej af. Den her borgerfrue. Og hele stykkets komik, eller den her del af stykket, det er egentlig at gøre nar af den her bundeknold, som kommer ind til byen og tror, at han forstår byens liv og det der med at gå i badstue. Fordi badstuemanden driver gæk med ham, kan man sige, gør nar med ham. Han hedder badstuen alt for meget op, så han er lige ved at dø af det, den her stakkels bonde, så han må tikke og bede om at komme ud igen. Og i stedet for at vaske ham med det her sæbelud, som vi så før, så bliver han vasket i mudder. Og i stedet for at få klippet sit skæg, så får han det simpelthen brændt af med et stearinlys, eller et vokslys. Og det opdager bunden ikke. Han tror, at det er sådan, man går i badstue, fordi han kender ikke til badstue ude fra landet. Det er et byfænomen, og det er noget byfolkene, som har stået og set det her teater, har gjort sig meget lystige over de her uvidende fjolser ude fra landet, som ikke kender til bykulturen. Det er en del af komikken her i historien. Men
Bonden tror, at nu er han vasket hvid både for og bag, som han siger, og vender tilbage til borgerfruen, som altså stadigvæk smider ham på porten, og siger, at han er endnu mere ulækker at se på, end han var før. Og så kommer hans egen hustru, det viser sig, han selv er gift, og gænder ham hjem for øvrigt med den der greb, eller hvad det er, hun står med. Så det er komikken i den her middelalderhistorie, at og badstuen indgår som et vigtigt element til at vise forskel mellem bondeknollen og byboen. I det hele taget, de har snakket meget om prutter i det her skuespil, og her er den anden middelalderhistorie, ham der hedder Til Ugelspil. Det er en tysk bog, som bliver meget populær i Europa, og også bliver oversat til dansk. Til Ugelspil, det er, så han er sådan en spasmager, der rejser rundt og gør nar med alle autoriteter i samfundet, og alt hvad der sådan er rigtigt og rent og pænt, det får han på en eller anden måde fornedret. Det er sådan en rigtig middelalderhumor, noget med at prutte og gøre ulækre ting. Og her, ja, det er sådan noget med, han, det er meget fækalier, det handler om. Han skider i en kande, og så får han en præst til at stikke fingrene ned, fordi han siger, der er guld i den, og han skider i bagerens bolledej og sådan noget. Det er noget, man morer sig meget over. Og her han besøger en badstue, og den her badstuemand er meget fornem. Han vil ikke bruge ordet badstue, han siger, jeg har ikke en badstue, jeg har et hus, hvor man kan rense sig ud i. Og så, det synes Til Ugelspil er meget snobbet, så han tolker den der at rense sig, det er både indre og udvendt renselse. Så derfor så renser han sig ved at skide på gulvet i badstuen. Og det er jo sådan noget, som man i samtiden har vidst var sådan helt imod alle regler. Man viser os, at badstuen som sådan en scene i en litterær historie, det er en velkendt scene, som alle vil kunne forstå, og alle vil kunne forstå det helt forkerte i at skide på gulvet i en badstue. Det er jo helt imod, hvad en badstue er til. Og lige en sidste kendt fortælling fra middelalderen, i form af den her folkevise. Ja, nu kan man ikke nå at læse hele teksten, men det er altså visen om Tove, der dør i badstuen, eller bliver dræbt i badstuen. Det er Valdemar, den stores elskerinde Tove, som han altså elskerinde med, inden han bliver gift med dronningen. Dronningen er så misundelig på hende, hun lokker hende ind i badstuen og låser døren udefra. Og så hedder hun op, så stakkels Tove, hun dør i badstuen af mangel på ilt. Og som der så smukt står i sidste vers, de hentede Tove lille af badstuen ud, der var hun som en gås, de stegede til jul. Så det er både tragisk og sådan helt komisk på en eller anden måde. Jeg er ikke sikker på, at det sidste vers der går tilbage til middelalderen. Der er jo digtet lidt videre på de her middelalderviser sådan i nyere tid. Men igen, badstuen som en scene, dramatisk scene for, ja, for sådan et opgør mellem to rivaler her. Det er jo sådan en ren moderne krimi, at nogen bliver låst ind i en badstue og dør derinde. Og det sidste lille historie her, det er et mirakel, der sker omkring Erik Plovpennings, altså en dansk helgen. Og historien er, at der er en tysk herre, som er i Nyborg, og han er i badstue. Og efter badet, så, og det er igen et svedebad, fordi der skal de nemlig ned og skylle sig i vandet nede ved stranden. Men den her mand, den svend, der følges med ham, han drukner. Og den her tyske fornemme mand, han bliver meget ulykkelig og beder til, at de får ham hævet på land, men han er død. At hvis beder til Erik Plovpenning, altså hellige Erik, at hvis han nu kan genopleve ham, så vil han vandre nøgen til Eriks grav i nu har jeg glemt, hvor den ligger, Ringsted, i Ringsted. Og så sker der selvfølgelig det, at manden lever op igen, og så slutter historien. Men så må vi formode, at han vandrede nøgen til Eriks grav, som tak for, at det mirakel skete. Meget pudsig slutning på historien. Men igen, badstuen som en velkendt scene i en middelalderhistorie. Det er ret pudsigt, synes jeg. Og med det vil jeg bare sige, at badstuen er en sjov brik i den her byforståelse. Forståelse dels ser vi af det, de høje klasser i samfundet med Svend Knud og Valdemar Absalon, der går i badstue, og så at byboerne går i badstue, mens bondeknoldene ikke forstår, hvordan en badstue fungerer. Det er en identitetsskabende ting, og vi kan se de her sjælebade, man giver, det er, man har tanker om, hvor viderekvægende de her badstuer er. Og man mødes i badstuerne, man spiser sammen.
det indgår også i sproget. Der er sådan nogle ordsprog, for eksempel, der siger, der kommer altid nyt fra badstuen. Så når man er i badstuen, så hører man det seneste sladder. Og på andre måder, så indgår ord omkring badning også i sproget. Vi så lørdag, betød vaskedag. Den her badekvast, det her ris, som altså banker sig med for at åbne porerne, når man skal svede, det bliver også et skældsord, der betyder sådan noget i retning af ja, en slapsvans eller sådan noget. Der kunne man kalde folk en badekvast. Men nu er tiden faktisk ved at være gået, kan jeg se. Så nu skal vi lige hurtigt have afsluttet badstuerne. Det er nemlig sådan, at badstuerne mere eller mindre forsvinder med udgangen af middelalderen i 1500-tallet. Og noget af det, der får skylden for det, det har lige siddet op her, og det er blandt andet syfilisen, så er vi lidt tilbage til det med, om kønnene bader sammen. Det er der forskellige kilder, der omtaler lidt, men på det tidspunkt har man faktisk ikke rigtig en idé om, at syfilis er noget seksuelt overført. Man sætter det ligesom i forbindelse med alt slags forfald, der er i samfundet, at folk går for pænt klædt og går for meget op i, hvordan de ser ud og nyder tingene for meget, for eksempel i badstuen. Og det vi faktuelt ved, det er, at syfilisten kommer til Europa her i slutningen af middelalderen. Stoppe en ny sygdom, man ikke har, i hvert fald ikke i det omfang har kendt før. Hvordan den spredes, det ved man ikke, men man mener, at de kommer med lejesoldaterne fra sydfra i Europa. Om det vil sprede af badesture, det ved vi ikke, men det er tit det, der får skylden for, at badesturene begynder at lukke ned. Samtidig så kommer reformationen, og der er den katolske tankegang blev ud med badevandet, kan man sige. Og de her sjælebade, som var sådan testamentariske gaver i god katolsk tid, de forsvinder med en gang. Det er ikke noget, man fører videre i luthersk tankegang. Og dermed forsvinder også en stor del af grundlaget for badestuernes økonomiske eksistens, kan man sige. Og så de to sidste kan måske sættes lidt sammen. Man begynder at se lidt anderledes på det der med at være nøgne sammen med andre mennesker, tror jeg, i forbindelse med overgangen til den lutherske tro. Man bliver mere lukket omkring sig selv, omkring kroppen. Man begynder at dække sig med ja, undertøj faktisk, og sådan sengetøj og sådan mere, så man ligesom kunne vaske det, i stedet for at vaske sig, i hvert fald ikke vise sig offentligt. Så måske er det mere noget, der er foregået i hjemmene. Og man kan faktisk se det lidt på den her tegning. Nu er vi i 1700-tallet. Ser vi en kvinde. Hun er så ikke karpad, men hun er jo nærmest klædt på i et telt, for ikke at nogen af de her tjenestefolk skal se hendes krop, mens hun er i bad. Så hun er næsten mere påklædt end uden for badet. Og vi har en ret sjov kilde, også fra 1700-tallet. En historiker, der sidder med et regnskab fra Christoffer af Bayern, der var konge i 1400-tallet. Og i det her regnskab, der kan han læse, at Christoffer af Bayern sammen med sine folk, han går i badstue. Igen en offentlig badestue, jeg ved ikke, hvor den ligger, men han betaler 8 mark for sit eget bad, og så 8 skilling for, hans folk kan komme i bad. Og historikeren der i 1700-tallet, han synes, det er et vanvittigt højt beløb, men det, han egentlig synes er mega mærkeligt, det er, at selve det der med at gå i bad er en meget mærkelig skik, skriver han. At det er måske noget, som kong Christoffer han har taget med fra Tyskland, fra Bayern. Eller også, siger historikeren, så kan det jo faktisk være, at folk før i tiden var mere renlige, end de er nu. Fordi det der med at gå i bad i 1700-tallet, det er åbenbart lidt af et mysterium, at det var noget, man gjorde og betalte mange penge for. Det kunne tyde på, at man har fået nogle helt andre syn på det der med at vaske sig. Og det er også det, nogle historikere derfor kalder 200 år uden et bad, tiden fra badstuerne forsvinder, og til man i slutningen af 1800-tallet igen begynder at forstå ting, som hygiejne er vigtige for folkesundheden. Så begynder man igen at få offentlige badeanstalter i byerne, som jo var ved, indtil vi får vores egne badeværelser rundt omkring i alle vores parcelhuse og lejligheder. Og sådan i lidt hurtigt tempo. Tak. Nåede jeg til slutningen af badestuen. Jeg skal sige, at badestuen forsvandt ikke sådan med én gang i alle byerne i Danmark med middelalderen. I de største byer, København og Malmø, der eksisterer de sådan i meget hensynende grad. Helt op til omkring år 1700 er der en enkelt badestue i København og i Malmø. Men der må badestuemanden også beklage, at han har ikke rigtig nogen indtjening, fordi folk går ikke i bad simpelthen. Og derfor lukker de sidste to badestuer altså lige i starten af 1700-tallet. Dem, der lå i København og Malmø. Og dermed forsvandt badestuerne altså ud af bybilledet. I hvert fald i et par hundrede år. Ja.
Det var godt noget mål, Michael. Tak. Nu er Vi klokken er, der er kommet, ja, den er så, men vi har, der er et par spørgsmål på falderæbet her. Ja. Og det ene, det har du faktisk svaret på, for det handler om badstuernes forsvinden, hvad den primære årsag kan være. Så spørger Christoffer, om du regner med, at vi vil finde flere badstuer i arkeologien, eller har vi måske fundet, hvad der kan findes? Jeg tænkte også på de kort fra starten, hvor Nordjylland stort set er uden badstuer. Ja. Men det er jo nok ikke sådan, at ved jeg ikke, om nordjyder ikke har været så rent nu har, ligesom nu har Vestjylland. Hvis jeg svarer på dit spørgsmål, Christine, så tror jeg nej. Selvfølgelig har der sådan en by som Aalborg har selvfølgelig haft badestue eller flere sikkert også. I det hele taget alle købstederne. Nu er der jo ikke så mange købsteder, når vi kommer ud i det yderste nord- og vestjylland. Så der kan måske være, at der ikke har været så mange. Men jeg tror, vi vil finde flere, for det jeg i hvert fald har forsøgt. Nu er det ikke det, der handler så meget om her, men i og med at finde ud af, hvad for nogle bade der er, det at finde ud af, hvilke spor skal man kigge efter. Og som jeg kan se det, så er det sådan noget med de her store ovnanlæg, nærhed til noget vand. Det kan selvfølgelig også være en brønd, men vand skal der være. Og så noget, jeg ikke er kommet ind på, men sådan afløbsrender. Faktisk også noget, man har set, når man for eksempel kigger på det er igen Tyskland, man må kigge til for at have sådan nogle sikre indicier. Men når vi graver i købstederne, så vil jeg tro, at der er mulighed for at finde flere. Altså den, der blev fundet i Odense der i 2004, det var jo ved almindelig byudvikling, kan man sige, at den bygning blev fundet, uden at vi vidste, der skulle have ligget en badestue der. Så det vil jeg tro, man kan. Det synes jeg også lyder meget sandsynligt. Og så er det sidste spørgsmål. Det kommer fra, at der er ikke noget navn på, men kan det passe, at der har været en badestue i Troense på Tåsinge? En af de ældste gader hedder Badstuegade. Jeg kan ikke huske det fra dit kort, men nej. Jeg har godt fundet det navn, og jeg har ikke taget den med, altså det stednavn. Og det kan godt være, at der har været en, men grund til, at jeg ikke har taget den med, det er, at jeg har skelnet mellem, hvor langt tilbage jeg kan følge det stednavn. Og der har jeg besluttet mig for, at hvis man kan finde det tilbage i 1500-1600-tals kilder, så må det nødvendigvis bygge på mindet om en badstue, kan man sige, som har været der fysisk. Gadenavne sådan i nyere tid, de kan godt være mere sådan fantasifulde. Altså, når man giver navne i hvert fald i dag, altså Bøgeparken og sådan noget, der behøver hverken være bøgetræ eller en park. Og jeg har ikke lige nået ind i, hvor langt tilbage man kan følge den der i Troense. Men jeg har i hvert fald ikke kunne følge den tilbage til 1500-1600-tallet, så derfor har jeg ikke taget den med. Men det kunne tyde på, at der har været en, men jeg ved det ikke. Nej. Jamen altså, så er vi simpelthen nået til vejs ende. Og det passer også med tiden. Og jeg tænker, at vi måske lige skal reklamere for det næste foredrag, som bliver den 10. november, samme tid, samme sted, om man så må sige. Og det kommer til at handle om arkeologi i stor skala, om nogle af de store udgravninger, vi har haft gang i og har gang i. Men ellers så er der vel kun tilbage at sige tak for i aften. Ja, det er der. Skulle man lige have et spørgsmål, man tænker over bagefter, så kan man skrive til mig på den her adresse, hvis man vil. Og ellers så synes jeg, at det skal kigge med om 14 dage, hvor vores kollega holder foredrag her. Ja, så vi så siger tak. Ja, tak for jer.